Godmorgen og velkommen til endnu et afsnit af den her. Det er fredag i dag. Det er en stille og rolig fredag. Ja, godmorgen. Fik jeg sagt godmorgen ind i klokken? Den er ved at være et. Jeg har bare siddet og sumpet hele morgenen. Sådan er det jo. Det er løjet at være arbejdsløs. Så kan man godt risikere at sove længe. Men jeg har ikke rigtig nogen planer i dag. Andet end at jeg lige skal have fikset lidt i min kamerataske. Bare lige for at få det ordnet. Mit kamerataske setup lige nu er okay, men det kunne godt lige optimeres lidt, og det er egentlig det, jeg lige skal have gjort. Ja, jeg går stadigvæk og søger job, reservedeler på vej hjem til bilen, så der er styr på det. Jeg fik faktisk desværre en afvisning i dag på et job, som jeg faktisk ret godt ville have haft. Og det er jo sådan, det er. Jeg må indrømme, at jeg er ved at blive rimelig vant til at få de her afvisninger desværre, så det er sådan, det er vildt nok, inden for 2 minutter, så kan man simpelthen godt afkode, hvad der er, hvordan samtalen skal komme til at være. Og der er sådan lidt, jeg ved ikke med dig, men jeg har det bare sådan, jeg kan altså bedst lide dem, der sådan er rimelig hurtige og kontante med det, og ikke bliver ved med sådan at vade i det, sådan at, men du var helt sikkert en god kandidat, du skal nok finde et rigtig godt arbejde, det blev desværre ikke lige dig, og sådan nogle ting. Jeg ved det ikke. Det er fint nok. Det var et job, jeg sagtens kunne se mig selv i, og som jeg faktisk synes var ret spændende. Og jeg synes, jeg gjorde, hvad jeg kunne. Jeg så havde en god fornemmelse med menneskerne, men jeg havde også lidt en god fornemmelse af, at de måske ikke ville vælge mig, grundet flere ting. Blandt andet, hvad jeg forventede i løn, og hvad de havde af forventning af løn. Der kunne jeg godt se, at vi lå lidt fra hinanden. Og det er sådan en gang imellem, så er det en slående faktor på det. Det er fint nok. Sådan er det. Vi må bare søge videre, og så håber jeg, at der er et job til mig lige om hjørnet. Ellers har jeg bare hygget mig i den forgangne tid. I weekenden var jeg en tur i København over og besøge Cindy og hygge mig sammen med hende. Det er rigtig, rigtig dejligt at få ladet batterierne op, og det føles lidt som sådan en mindeferie at tage over til hende og bare bruge tid derovre. Vi en tur rundt og kigge street food på Reffen. Det kan jeg altså anbefale. Selvom det er en turistfælde, og der er rigtig mange mennesker og sådan nogle ting, så er det virkelig også bare et skønt sted at være. Så det kan jeg varmt anbefale. Og sidst men ikke mindst, så var vi også på Amager Bakke, altså det her forbrænding, hvor man kan simpelthen komme op på bakken. Og overraskende nok, så var det fuldstændig gratis. Fri entré, alt hvad, altså du kunne bare tage dig ind. Så det var super fedt, og det vil jeg anbefale dig. Ja, som sagt, fri entré op på toppen der, og fri parkering også. Du kan parkere der gratis. Og det ligger faktisk på vej til street food. Så det vil jeg helt sikkert anbefale dig. Nå, lad os komme i gang med at kigge lidt på noget optimering af kameratasken. Det gør godt at komme ud og få en lille bitte smule luft og bare lige
sindssygt varmt, et dejligt vejr, og jeg har et helt bestemt sted, som man skal hen, når det er godt vejr, og det er varmt, og det er sommer, og det føles som sommer. Faktisk er det lidt sjovt, fordi mange på det her tidspunkt i en video vil faktisk allerede have klikket væk. Du kender måske lidt til det, hvis du har haft lidt indsigt i med det her med, hvordan YouTube-videoer virker. Men statistikken viser faktisk, at de fleste de klikker væk efter et par minutter. Det har du ikke gjort, for ellers så ser du jo ikke det her helt stille og roligt. Og det er dejligt, det skal jeg da først og fremmest sige dig tak for. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve at lave et lille forsøg. Fordi der er jo ikke nogen tvivl om, at på en eller anden måde, om man vil det eller ej, så er vi nødt til at skulle fodre algoritmen, for at man ligesom kommer ud til flere, og for at der ligesom er et håb for, at der måske er flere, der ser det. Og du ved det godt, og vi har haft sangen rigtig mange gange omkring det her med seere. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, om jeg lige kunne drille det lidt. Så jeg kunne godt tænke mig, at du skriver en kommentar. Igen, det er jo også sådan noget, det siger vi jo i et væk, alle YouTubere. Men skriv et eller andet, bare et eller andet. Et eller andet, der gør, at der kommer masser af kommentarer på denne her video her. En anden ting, som jeg vil spørge dig om du vil være sød at gøre, det er at trykke del, altså lige her nede under. Og så kopier link. Du behøver sikkert dele linket med nogen, men bare det du har gjort, altså trykket del, tror jeg kildrer YouTubes algoritme. Hvis du ser TikTok eller Instagram stories eller alt muligt andet, så har du sikkert set det her trick her før. Det kunne da bare være sjovt at eksperimentere med, om det rent faktisk er det, der skulle til. Og i virkeligheden, så er det jo også det der med, at jeg sådan beder dig om at dele, like og kommentere og alle de der ting der. Jeg ved godt, at det er sådan lidt kliché-agtigt at høre på, men det betyder faktisk noget. Altså, jeg kan bare være ærlig og sige, at de sidste to videoer, jeg har lagt op, har ikke været sådan vildt kommenteret. Og der ved jeg godt, og det skal man selvfølgelig også have. Man skal jo have selvindsigt nok til, at selvfølgelig konstaterer, okay, der er ikke kommenteret så mange. Det er jo ikke nødvendigvis, fordi det er en dårlig video. Det kan jo også bare være, fordi at der ikke er så meget at kommentere på. Og det kan jo, altså, det kan man jo så tænke på, er det godt, eller er det skidt, at der ikke er det. Det må jeg jo så lade stå hen i det uvisse. Så jeg er godt 100% med på, at det er jo også mit eget ansvar. Jeg synes, det er sådan en lille bitte smule sjovt og en lille bitte smule ærgerligt. Og jeg skal heller ikke selv sige mig fri for at have gjort det på givne tidspunkter. Men de skabere og dem, der ligesom laver noget, som nogle gange kommer til at give dig skyld for deres manglende succes med de videoer, de laver. Og det er jo så op til hver enkelt at finde ud af, hvad succes egentlig er, hvad det vil sige. Jeg selv ved det sgu ikke rigtigt, altså for at være helt ærlig, hvad der egentlig gør mig succesfuld med det, jeg laver her, fordi en stor del af det er jo egentlig bare dokumentation for mig selv, for at jeg synes, det er hyggeligt at have de her ting, og jeg kan godt lide det at formidle, fortælle en historie og underholde, ikke også? Men helt sikkert en anden stor del af det er, at jeg ligesom har et form for community i det her YouTube. Og det bedste jeg ved er, når du kommenterer, og du også svarer på andre, der kommenterer. Og man sådan lige pludselig får sådan et hyggeligt fællesskab, som ligesom... Ja, som jeg ligesom sådan står både i midten af, men også nogle gange er bare med i og deltager sådan på lige fod. Det synes jeg er fedt. Jeg synes, det er det fedeste, når man ikke er, altså når det ikke er sådan et hæve, altså du ved, når det bare sådan er meget flat, meget flad struktur og meget sådan stille og roligt, at jeg er sgu ikke mere værd end dig, bare fordi det er mig, der holder kameraet. Altså, det kunne du lige så godt gøre, og du er en lige så stor aktie i det. Om man så må sige. Det,
det tror jeg sådan set råt for usiddet er mit mål. Nå, jeg skal også fortælle dig en anden hemmelighed. Det har taget mig 4-5 takes at lave det her. Og i mellemtiden har jeg skrevet af kameraet. Simpelthen af min lungers kraft, fordi det simpelthen ikke vil virke. Altså, jeg ikke kunne finde ud af at fortælle det ordentligt. Og det betyder 100%, at det er fordi, jeg simpelthen mangler... har lavt blodsukker. Jeg har kommet så til at tænke på min mad i dag har egentlig bestået af 2 riskiks, så jeg er nok nødt til lige at få noget tang inden vi kører videre. Så jeg har holdt den her i dagligbrusen i Roskilde, var jeg lige ved at sige, dagligbrusen i Thorsager. Nu må vi se hvad det kan. Helt kommet i mål med det der med at finde ud af, hvad der er et godt mellemmåltid. Eller måltid, sådan når man lige er på farten. Med de her proteinshakes her. De er okay. Men det er ikke mad. Det er virkelig, virkelig ikke mad. Så det må jeg lige finde ud af. Det kan være, du har et godt råd med det. Så kan det være din kommentar i dag. Ikke? Hvis du nu lige har et godt råd til sådan noget. Jeg valgte at køre helt ned for enden af Fjellerup Strand og parkere for så at gå, hvad er der her, 2 kilometer eller sådan noget, vil jeg tro, ned langs stranden. Så det er dejligt, så får jeg i hvert fald dagens motion i dag, og det er jo fordi, vi skal jo simpelthen ned og have is nu. Ganske enkelt, det er det vi skal. Det er derfor, at vi er herude, vi skal nemlig forbi Vaffelbageriet. Og dog, for vi skal nemlig ikke forbi Vaffelbageriet, fordi Vaffelbageriet har jo været en tradition altid, men det er desværre blevet solgt. Herude har man engang kunne få savnomspundne isvafler, hvor kuglerne man fik i sin is var på størrelse med voksne mænds knytnæver. Sådan har det altid været, og det har altid været sådan, at folk siger, åh, jeg kan i hvert fald godt spise den store is. Og så kommer de til at spise den store is. Eller så kommer de ud med en stor is, som jo bare er altså på størrelse med en voksen mands hoved. Og det har været fedt. Det kan jeg godt lide. Det er fan af. Og det er endnu federe, var det, ved det var, at det kostede ikke særlig mange penge. Det var billigt. Og hvis der er noget, jeg godt kan lide, så er det ting, der er billige. Desværre, så er der jo sket det, som der som oftest gør, hvis sådan nogle ting, det bliver opkøbt. Og desværre, der bliver en opkøbt af en, som rigtig gerne, eller nogen, som rigtig gerne vil tjene penge. Så nu er det blevet til sådan et, undskyld jeg siger det, fattigt ishus, som har dyre is og små is. Og det er ikke det, det er ikke det, der er meningen. Det, der så er det gode ved det, eller det, der så er det sjove ved det, det er, at lige ved siden af Fjellerup Vaffelbageri, der lå der engang en fiskemand. Han ligger der ikke mere. Han er stoppet efter, jeg ved ikke hvor mange år, som fiskemand. Og nu er det blevet lavet om til et ishus.
Og det er deres første år, og det er jeg nødt til at prøve. Jeg tror, det hedder Vaffelhuset, faktisk. Og jeg er jo, det er jeg jo simpelthen nødt til. Jeg vil gerne bede om to kugler i et bære. En kirsebær og en vandmelon. Tak for det. Nej tak. Tag op. Det var en dejlig is. Altså, jeg tror måske, jeg havde jo kun set stedet på Facebook. Jeg har ikke været der i virkeligheden før. Og jeg tror måske, jeg havde misforstået lidt konceptet. Fordi det var jo virkelig kvalitetsis. Så priserne var også lidt derefter. Det bære, jeg fik her, det kostede, 47 kroner for to kugler. Men hvilken is. Den er simpelthen nødt til at få en regulær anmeldelse. Så mens jeg sætter mig her på bænken og nyder det hele, så får du dejlige billeder og en regulær anmeldelse af den fantastiske is med vandmelonsorbet og kirsebær. Jeg besøgte Vaffelhuset i Fjellerup på en dejlig solskinsdag og besluttede mig for at gå ind og frekventere det, der engang har været et gammelt fiskehus på Fjellerup Strand. Havet stod med sin azurblå farve, og himlen var nærmest skyfri. Og hvilken fryd for øjet, der mødte mig ud over de dejlige unge mennesker, som stod og servicerede den dag, jamen så var der også alskens dejlige is, man kunne smæske sig i. Jeg gik med en vandmelon og en kirsebær-kombo, som jeg, hvis jeg selv skulle sige det, synes gik rigtig godt ind. Man skal jo ikke klage over, at bæret var så fyldt, at det dryppede med is ned på bordet, men jeg fik i hvert fald et godt fyldt bæger, som jeg kunne sætte mine tænder i. Med en dertil anrettet ske gav jeg mig i kast med første del af denne fantastisk kulminariske oplevelse. Vandmelonsorbeten stod for skud, og det var en fryd for mine smagsløg. Allerede ved første møde kunne jeg virkelig mærke, hvordan der var kælet for detaljen. Smagen af vandmelon lod sig ikke skampe og ramte alle mine smagsløg på en ekstatisk måde. Jeg var i himmeri. Kirsebærisen var også i en klasse for sig. Og selvom eder ikke rigtig bryder sig om syltede kirsebær, så må jeg indrømme, at smagen skal jo komme et sted fra, og det blev jo så i de her syltede kirsebær, som nænsomt var hakket op i den ellers dejlige flødeis, og det smagte virkelig af noget. Jeg må indrømme, at det eneste minus, jeg kunne se på Vaffelhuset, det er simpelthen, at man ikke kan nå at spise alt den is, som de tilbyder. Jeg skal i hvert fald tilbage og prøve deres hindbærsnitteis, eller måske deres koldskålis, som der også blev reklameret med. Jeg giver Vaffelhuset i Fjellerup 6 ud af 6 mulige stjerner, fordi solen var rund, og himlen var blå, og temperaturen var dejlig behagelig.
har sagt det et par gange, det der med at skulle lave b-roll af sig selv, ikke også? Dem der gør det, de er sindssygt oven i hovedet. Det er fascinerende, at de kan løbe frem og tilbage med kameraerne og hele tiden være altså sådan bevidst om sig selv og hvad man gør og alle de der ting der. Det tager tid, og det er altså, det ser så utrolig enkelt ud, når man har lavet videoen færdig, men redigeringen bag det og sådan nogle ting. For helvede et arbejde. Men det er sjovt. Og ved du hvad? Jeg tror, at dem man virkelig skal have respekt for, det er dem der gør det i silende regnvejr. Det er heldigvis ikke mig. Nå, jeg har lige et enkelt batteri tilbage til denne her. Der er 1000 dyr, så jeg tror lige jeg vil flyve lidt inden. Der er ikke langt op til der hvor jeg holder, så jeg har gået en god tur nu. Nu er det bare lige at sætte denne her op i luften. For lige at lave noget b-roll. Meget apropos. Så det bliver sådan en helt metafilm det her. Det er bagom, at jeg klipper bagom billeder. Eller bagom, at jeg laver bagom video. Og bliver det sgu ikke, det bliver ikke mere dobbeltkonfekt end det i hvert fald.